Denne PhotoReady Instafix Highlighting Stick er en highlighter til dig, der ønsker ekstra glød til din hud. Den her highlighter er rigtig fed, fordi den ikke fylder noget, den er nem at have med overalt, og det er rigtig nemt at fordele den ud i dit ansigt. Det du gør er, at du påfører den over din kindben, som jeg gør her, og du behøver ikke nogen børste for at påføre den her highlighter, du bruger bare dine fingre, som jeg gør. Herefter så påfører jeg den over min overlæbe, det gør jeg, fordi at det er her, hvor lyset typisk vil ramme. På den anden side af mit ansigt, der gør jeg det samme, hvor jeg påfører highlighteren over mit kindben, og jeg sørger for at få den blendet godt ud. Hvis du ønsker at highlighte dit ansigt endnu mere, end jeg har gjort her, så skal du bare påføre lidt ekstra og sørge for at få den blendet rigtig godt ud. Her til sidst, så kan I se, hvordan highlighteren den har lagt sig rigtig flot over min kindben. Det eneste jeg har gjort er at bruge highlighteren. Jeg har ikke brugt buster, jeg har ikke brugt andre produkter. Jeg har påført highlighteren, så jeg kørt den ud med mine fingre, og det ser altså sådan her ud. Så jeg har fået glød på ingen tid ved kun at bruge et produkt.